Ja, velkommen til den her video med Victor Nielsen. Ja, og vi skal lave crossbar challenge. Vi er nemlig til fest. Ja, og alle er kommet ud og sådan noget, og vi laver crossbar challenge, så filmer jeg igen. Så vi ses om 1 sekund. Hej, og vi starter snart, og nu skal jeg lige til. Jeg laver video. Skal jeg lige filme. Spark nu, mand. Det er god. Ja. Skal vi starte crossbar challengen lige nu? Så vi skal lige gøre klar. Hvem vil være først, når vi skal lave crossbar challenge? Nej, det vil jeg gerne. Så jeg er inde. Okay. Og vi kommer. Ses om 1 sekund. Sådan der, nu skal jeg Benjamin til at skyde. Yes. Du kan sygt straffespark. Det er bare et crossbar challenge. Kom igen. Hvem er det så, der skal skyde? Hvem er det så? Hvem skal skyde? Okay, Nikolaj her. Og det er nu det er Nikolaj. Nikolaj. Okay. Næste. 3, 2, 1, go! Oj! Kom igen, Nikolaj. Hvad har du at sige til skud? Ja, og nu er det Nora Larsen, der skal til at skyde. Ja, og det er Jørgen Nielsen. Det der klipper du ikke. iPad'en lige nu. Det er en far. Nora, jeg har faktisk hundelorte hjemme i min have, hvis du godt det. Lav Ronaldo. Og 3, 2, 1, nu! Ja! Det er Ja, der er så slås på her. Ej. Og hvem er det? Hvem er det? Det er ikke noget. Så får vi mange fans. Ja. Julia, 3, 2, 1, værsgo! Julia, der skal skyde, og hun skyder. Hun scorer det. Når jeg skal skyde, så skal du filme. Okay, vi tager i 2 runder. Vi tager 2 runder, ikke? Nora en filmer, når jeg skal skyde. Og hvem er det? Så det er Abby, der skal skyde. Okay, nu er det mig. Okay, nu overtager jeg kameraet. Yes. Så er ikke mig alligevel. Okay, jeg filmer bare. Hvad kan Stefan? Ikke en skid. Ikke. Hej. I kan tjekke Nikolajs kanalen ud. Nova Ulvene. Okay, runde nummer 2. Nej, vi tager ikke skud endnu. Runde nummer 1. 3, 2, 1. Ja, jeg fører lige indtil videre, så vi tager en overtager kameraet. Men tag det roligt. Okay. Jeg skal nok komme i spidsen lige om lidt. Ja. Ja, ryst din øre. Det er min tur. Det er min tur. Du tager føringen, mand. Runde nummer 2. Runde nummer 2. Okay, alle piger på nettet. Jeg lægger, ikke? Okay. Okay, altså det er mig, I skal prøve på til mig. Hør nu efter! Kvindemenneske! Her eller her? mand. Det hedder mandemenneske. Ja, jeg skal sgu da have den. Åh, idiot. Så, Ja, han er det kan jeg sgu da ikke vide. Er du venstrebenet, Benjamin? Stefan, du er fandme klam. Det ligner sgu ikke så meget. Du er så heldig hver gang, mor. Hvis det var, du beder om Gud. Jeg beder til Gud. Ja, hvor mange hår har du lige? Du har et. Hvor er begge to med, mand? Jeg er lækker. Okay, piger på nettet. Jeg er lækker. Stem på mig. Jeg er lækker, ikke? Ham derovre, han er rigtig grim. Og jeg er lækker. Okay, Julia.
Det kaster ikke. Det var sgu ikke mig. Jeg kaster efter fjenden! Det skulle jeg ikke lige fik filmet, det var fordi, at han reagerede mig. Hvem er det? Men det var, jeg svinede lidt, og det var ikke så godt. Hvem er det? Det er Nikolaj, tror jeg. Nikolaj, er det ikke dig? Ja. Stefan, han har sin egen Okay, fodbold. hvad spiller jeg? Du på FCK. Sanka Jørgensen, okay. Jeg er altså den rolige tendent her. Jeg er den lille. Hvis den ikke er dykket så meget. Hvor er det sindssygt, Nikolaj. Så er det næste, du Rammer inden for bundrammen. Fuck, Nora, Nora, mand. Nej. Hvad hedder din YouTube-kanal, så kan jeg sige, at de skal gå ind og abonnere. Ja, Nora Larsen. Hvad hedder din? Og Nova. Super. Det hedder Nikolaj. Så er det næste tur. 3, 2, 1. Værsgo. Nej! Ja, det var rigtigt. Så er det Nora. Nu kommer den froste. Nej, den grimmeste. Super. Hvornår er det mig igen? Eller hvornår er det mig? Det er efter Jeg filmer. Jeg ved, først når jeg skal skrive, så filmer du. Ja. Nikolaj, det er godt. Jeg er glad. Okay, er god det til at lave Nora, salto. så er det Abby, så er det Victor, og så er det mig. Så lav en sentens her. Okay? Super. Lad os... 3, 2, 1. Værsgo. Nora rammer. Det er taber, mand. Hallo, siger du, mand, du er ikke ramt overlæggeren endnu? Jamen, jeg er sådan en, der er geni. Jeg skruer damerne i nettet. Okay. Læg i beskrivelsen. Skriv, hvis vandhylden er grim. Abby. Nej, altså, jeg er jo lækker. Det ligger De ligger her. i blod med Noras blod. Hernede. Det er sådan noget grimt noget med sådan I noget. description. Abby. 3, Altså, 2, 1. Værsgo. Abby skud. Nej! Nora. Ja, Nikolaj. Tredje runde. Og det Næsten. er det min tur. Den sidste, der skal... Super. Tommel op. 3, 2, 1, go. Pent, nice. Han vil lige med mig, mand. Så I lige det? Det var lige mig, der filmede. Så I lige det? Det var mig, der filmede. Spiller vi en tredje runde? Trickshot. Det her, mand. Ja. Nej, I er ude. I er ude, det er mig og Victor, der er tilbage. Nå, jeg skulle have ramt. Hallo, Victor, det går Hvis der er nogen af jer, der kan baglæns salto på jorden, skriv det ned. Hey, ham der rejser, husk du piger. Skriv det hernede, mand. Skriv det hernede. Ja. Hey, ham der, han er grim. Hey, det er mig. Det er lækker. Okay, hvem vil holde den? Det vil jeg gerne. Nej, vi skal være med på videoerne. Ja, jeg er lækker, ikke? Husk nu det. Lav et kraftspring. Det kan jeg ikke. Jeg skal også. Du er da ikke model. Jeg kunne ikke gå for det. De vil bare gerne se mit udseende. Ja! Du filmer den forkerte vej. Nej, jeg gør ikke. Det er lige mig. Det der skud, det er Victor. Den var alligevel 8 minutter. Det er fint. Nu er det Nora. Nora Larsen. Hvad fanden det er? Larsen. Det er Nora. 3, 2, 1. Værsgo. Ja! Så er det mig igen. Okay, Victor, du skal lige skyde Nice, mand. Du skal lige omskyde, fordi... Hvem vil holde den? Okay. Hvornår er det min tur der? Så er det mig igen. Okay, nu er det mig, der filmer. Fordi ham der kom fra Nova Ulven, kan ikke finde ud af at filme. Han har skrevet Okay. en model. Skrid nu, Benjamin, du er ikke cool. Jamen, jeg er lækker! 3, 2, 1. Værsgo. Nej! Han og jeg, vi er i skud til. Den der, hvor du redigerer regnbuer. Så er det mig. Det er min skole, den nye. Jeg kan flyve! Gå ind og få slik bagefter, vi skal lige afgøre, hvem der vinder.
vinder, og det er selvfølgelig mig. Men Okay. alligevel. Og sidste skud. 3, 2, 1, go! Nice, mand! Victor! Victor Nielsen, den nye Rooney. Fuck dig, Victor Nielsen! Victor Nielsen! Vi har en vinder, og det er Victor! Og nu skal Victor lige filme mig her. Robert-træ. Jeg er sammen! Nu er jeg bare kommet i skærmbilledet. Husk du, jeg er lækker stem. Jeg er så lækker. Skriv på kommentaren. Abonner den her kanal. Jeg er lækker. Skriv hvem der kan baglands salto på jorden nede i kommentaren. Sut den! Okay. Jeg tror, vi skal til at afslutte den her video af. Tusind tak for at I så Hvad med. siger I? Subscribe, like. Hvad siger I? Ja, og abonner. Ja, vi ses! I lige